Godmorgen og velkommen til den her video. Ja, jeg skulle lige nå hurtigt ud af døren, så derfor har jeg rigtig haft lavet den her ordentlige intro. Men det er fordi, jeg skal på vej til fodboldkampen lige nu. Men jeg tænker, at vi i dag laver min lille vlog, som også kommer til at være til i morgen, tror jeg måske. Lad os det sikkert. Og så laver jeg bare lige en vlog i dag, tænker jeg lige. Nu er det jo lang tid siden, jeg sidst har lagt noget op, så jeg tænker bare, at lad os bare komme i gang med den dag. Jeg skal ikke koncentrere mig om fodbold, så jeg tænker bare, at jeg lige opdaterer senere. Så vi ses. 2 hours later. Yes, så er vi tilbage igen. Og nu skal vi til over besøge noget familie. Så jeg tænker, at vi laver noget vlog derovre fra. Så lad os se senere. Yes, så laver jeg lige en update, og det er fordi, at lige nu så er jeg herinde i huset, og det er et kæmpe hus. Der savner jeg, der er det hele. Det er et virkelig flot hus. Og så ude her på den anden side, jeg kan lige vise jer, der lige nu, men der er en masse heste, der går. Det er ret fedt. Så her, på den her, så har vi den her udsigt, som er virkelig fed. Det er godt vejr. Så det er en god udsigt. Så herovre har vi Rødhallen. Vi kan se noget der. Og der har de det, der hedder glamping. Altså glamourøs camping. Og det er så, fordi de bruger det her til sommeren. Så turister, og hvis man bruger for at komme væk. Yes. Og ja, det er virkelig bare rart og cozy her. Se hestene der. Det er desværre på grund af det regn. Ja. Så det var bare lige det, jeg vil gøre her. Og så vil jeg sige, at jeg opdaterer lige senere i aften. Vi ses.